vil I se, hvad jeg har fået i julegave? Ja. Jeg har fået det her. Det er så dejligt stof. Au. Ja, det er fordi min lille finger, hvis I kan se den. Ja. Det banker ruden. Altså vinduet lige op i dong. Au. Ja, lige se. Jeg prøver lige først den her. Se, om jeg kan trække ud. Sådan her ser hun ud. Så her ser jeg sådan hånd. Så længe her. Nem at gå ind. Nem ud. Ind, ud. Og nem ind, ud, ind, ud, ind, ud, ind, ud. Ind, ud, ind, ud, ind, ud. Ja, ind. Så det er den her. En elastiksnor. Så er der den her. Elastiksnor, det er ting sådan noget der. Jeg har fået sådan en her. Super halskede på. Eller en eller anden lille der. Så har jeg fået sådan noget her med. Jeg ved overhovedet ikke, hvad jeg skal bruge den til. Sådan en her. Hvis I kan se det. Så har jeg fået sådan her. Her til ringen, for eksempel, eller øreringen. Eller sådan en her til et eller andet. Sådan en her for eksempel til øreringen også. Den her til alt muligt. Der er alt muligt. Nøglen. Prøv lige at skrive noget i kommentarerne. Hvad man kan bruge den til. Jeg ved overhovedet ikke noget om det der. Hvorfor så? Er det nej, det sætter jeg ikke til. Eller her. Ja, det er hårdt. Hvad er det der? Der er 2 takker lige her på spidsen.